Hej, hvad så? Jo, jeg vil bare gerne lave en lille update med, at der kommer... Jeg har lavet en kanal, der hedder Svirguf, så der er på skærmen. Den kommer der link ned i beskrivelsen til. Og ja, der kommer kun Call of Duty, der kommer også... video på den her kanal, bare ikke Call of Duty og sådan noget, og det kommer på den der kanal. Det bliver EV2, Black Ops 2, Black Ops 1, Call of Duty 4, hvad mere, man? Jeg tror ikke lige, jeg har flere. Og så har jeg også ikke Ghost kommer der ikke, det kan jeg ikke trække, men måske efter en konfirmation, der går det et tid. Så. Yes! Det bliver fedt nok. Så ja, der håber I gider at gå ind og subscribe til den kanal, så og der vil komme Call of Duty jo. Så. Der er ikke så meget der er ikke så meget at sige her, så ja. Hej og yeah. Håber I kunne lide min Bowser Infinity video. Der går et lille stykke tid, inden der kommer noget en til ud. Så yes. Så vi ses, og håber I godt kunne lide noget vlog ting. Eller ikke vlog, stemmeoverførsel. Hvad fanden det nu hedder? Update. En lille update. Så ja. Hej og ja. Ses i de kommende videoer. Hej.